Hej og velkommen til Happy Wheels. I dag der skal vi sådan spille nogle top 10 Star Wars. Vel et playground, ja. Det er den sat på. Okay. Mest spillet Star Wars Happy Wheels baner. Så det er lige pænt. Jeg vil gerne... det gjorde ondt, det der. Det gider jeg sgu ikke, det der. Star Wars. Den forstod jeg så ikke, den der Star Wars der. Star Wars Duel. Og der er virkelig mange, der har spillet den der. OMG. Nej, han dræbte sig selv faktisk. Ja, sådan der. Jeg har lyst til at klare det hele. Au. Dræbte jeg ham? Okay, Star Wars quiz. Okay, true or false. Luke was going to be a girl. False. Okay, jeg har ikke set så mange Star Wars, men jeg kunne se det der under toren. Det forstår jeg ikke, det der. Er han virkelig... Skulle han virkelig til at blive... pige? Hvor har han dårligt lavet det her? Okay. Dude, no way. Yoda first name is Yoda. Of course. Okay, det var så ikke. Det var en meget stor quiz. Nummer 5. Star Wars Impossible. Okay. Fuck. Det er tæt på. Det hjælper bare. Og så? Det gider jeg ikke med. Okay, nummer 6. 10, 11, 12. Hvad er det der?
her. Hvad fuck er det her Star Wars at gøre? Åh, perfekt! Okay, 1, 2, 3. Ja, 1, 2, 3. Hvor er det? Ja. Samme her. Ej, nej, hvor nej. Er det der en stormtropper? Det gider jeg ikke. Nummer 9. Okay. Hvem det? Velkommen til Star Wars Quiz. Det er Darth Vader, det der, mand. Fuck, hvor vildt. Så går han grim. Hold control, wind falling. Okay. No! Okay, Star Wars i... Okay, what is the first? Okay, det er... Det ved jeg godt, det er 4. Hvad fuck? What was the original Star Wars? His name Star Wars EV. I hope... jeg tror... Ja, det var herovre. Nej, nej! What? Okay. Fuck, jeg glemte det der med helt kontrol. Hemmelig ven. No. You are lucky, ja. Okay. Restart. Det prøver vi så ikke igen. Det var så lige det. Hvorfor skulle man så holde control, hvis det ikke engang virker? Ja. Okay. Det er... Bup. No. Time for two fast questions. No. Stuff waiter. Yeah. The fuck? The fuck? Det er Anakin Skywalker. Okay, nummer 10. Star Wars. Okay, det tager vi så ikke lige. Spikefall, det tager vi. Okay, what, det er godt lavet det der. Okay. Jar Jar Binks. Hvor godt lavet. Thank you, play. Ja, tak. Time bonus! Be it. Den tager vi. Okay. Hvad fuck? Bitch. Bitch. Nej. Bitch. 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 Det var for fanden god den. Okay. No. Seriøst? Ja, jeg ramte en.
Okay, hold op. Og... Hvad fuck skal jeg gøre der, mand? Bitch. Det der Jar Jar. Okay, det kan jeg godt gøre, nej. Vi skal klare den her. Triple! Dig, motherfucker. Ja, det giver også meget mening. Vi tager en dobbelt... dobbelt bonus. Swap. Kid Anakin Skywalker, Darth Vader, ja det ligner, Darth Vader, Fat Finn, Obi-Wan Kenobi, ja Darth Vader, lige skallen, no, okay det var klogt. Nej. No. Fedt at finde dem. Næh. Godt. What? Næh. Der er Vader. Ram. Ja, jeg ramte ham. Okay. Det ser ud som om, at det her, det bliver enden på den her episode. Så.